alle sammen, og hjertelig velkommen til denne video. I dag der skal vi simpelthen smage nogle nudler. Der er nogen med ost. Der er nogen med ost, og jeg der er nogen det. Med... Hvad er det? Creamy. Carbonara. Capibata. Ved du, så er det ikke capibata? Okay, jeg tænker bare lige, at det er... Smager godt til det, der skulle være creamy. Mix that up. Mix it up. Mix it up. Er du sikker på, det er det der, man skulle gøre? Jeg er ikke sikker på noget som helst. Nej, det kan man godt se. Men jo, det står der her på. Og så skal vi have det her desk her på. Desk? Skal vi bare lige hælde det lidt over i den ene side, så kan man selv dyppe det ned i? Ja. Vi kan også hælde det i den her. Ja. Den lukker lidt spicy. Må jeg lige hjælpe den her? Jeg tror jeg godt, jeg ser okay. Jeg kan ikke have noget for negle. Ej, mor, det ligner blod. Ja. Er det blod? Nej, det er stakket. Mor, vi filmer. Det ser lækkert ud. Ja. Det ligner sådan et cheddar ost, det her. På grund af den her farve. Vi ville gerne have smagt de andre, men de var fuldstændig udsolgte. Hvad var den sidste med? Var der flere? Var der mange, eller manglede de kun én? Men det er fordi de andre var der ikke, dem kan man ikke få fat i mere. Hvor mange er der? Jeg har købt den her creamy carbonara og en safe cheese. Hvor mange ved du, at der var flere end de to? Prøv det sammen alligevel. Ja. Det er spændende. Hvad? Det skulle du ikke have gjort. Det er sådan, at det ser ud med, når den er helt rød. Så er vi dem rigtig sådan, om de kan lide det. Ja. Det lugter lidt spicy, men det lugter godt. Ej, det her det ser så ulækkert ud. Det er sådan... Ja, det er lidt sjovt. Jeg vil gerne prøve at smage, så jeg hallo, vi er ikke færdige, mor. Nej, jeg er klar. Så skal jeg også bare hælde det her i og blande i midten? Jeg tror ikke, vi skal have mere i kærestalser. Bare lad det være åbent. Jeg tror, det er det samme, hvis jeg putter det her ned i. Det tror jeg ikke. Ja, det var også det, jeg sagde. I'm ready. Tusind, jeg er også klar lige med. Mor. Shit. Hvor starter du? Ja, mor. Altså, de dufter egentlig meget godt. Mor, hun har ikke noget tomålighed. Jeg prøver at smage den her med cheese. Fordelen, mor, har du ikke noget tålmodighed? Okay, så prøver vi bare. Er du klar? Så siger vi 1, 2, 3. Skål. 1, 2, 3. Skål. Vi har lige gjort det. Hvad synes du? Hokker. Er det varmt? Det er ikke stærkt. Er det varmt? Det er stærkt. Det er stærkt. Ja, det her. Ja, men jeg vidste det godt, fordi da du sagde skål, der havde spidsen, der havde rørt Nejas tunge, og jeg kunne se det med det samme på Neja, hvordan du tænkte, okay? Nej. We be burning, I can't say. Kan du ikke finde den her sodavand fra, at vi smagte? Vil du have lidt i min kop? Nej. Er det godt, skat? Er det god? Se så, nej, hvis du skulle ikke blande noget sammen. Det må nej, det skulle vi nok ikke lige have gjort, nej. Jeg vidste ikke, det var spicy. Nej, det vidste jeg heller ikke. Okay, nu gør jeg lige noget. Nu smager jeg den her med osten. Den er i det mindste lidt spicy. Jeg gør det. Min tunge, den kan jeg ikke mere i dag, kan jeg godt sige dig. Ej, så skal den være det hele. Nu står jeg normalt ikke og drikker en mælkekarton, men det er nødvendighed. Siger den, der stod sådan her. Så skal I ikke smage den der? Jeg har lige smagt det. Nå, men så med det her ovenpå. Jo, det kan jeg godt prøve. Nej, jeg skal ikke. Jeg skal have en ny gaffel. Mor, jeg hader den her. Det er fordi min gaffel. Men stadig, jeg spiser hele det her, uanset hvad. Nu ødelager jeg lige alt her for jer andre, men det er så smert. Kigger du, at jeg spiser det her, det gør? Og gør kongen. Er den god? Mor, jeg tror, der bliver om, fordi det her, det er ikke spicy. Ja, det er flot med dig. Jeg rører ikke. Skal jeg ikke finde glas til, skal. Det kan jeg lige så godt sige. De der nødler, de er ikke gode. Ja, men det ligner sådan noget snask noget, som om, at de har fået alt for meget. Det gjorde de jo ikke. Nej, de har ikke engang fået det, der stod, de skulle have. Men det er som om, at det er en gang tapetklister, det jeg får i munden. Ja. Nå, blev det stærkt alligevel, hva'? Det burnes, det der, det er... Det er en røv. Hvis
sige, at en, der virkelig elsker spicy, så bliver jeg nødt til at tage det her. Ja, I kan faktisk bare vælge at tage det her. Den her. Det der, det er ikke stærkt. Det er noget andet noget. Det her, det er stærkt. What a... Ja, det var det der, det er sødt. Ja, men jeg smager det. Nej, det ved jeg godt. Jeg lever også bare. Ja, det ved jeg godt, du der står også, at det er chili sauce. Du sagde ikke, hvor stærkt. Jamen, du havde læst det. Ja, men det var heller ikke meningen, man skulle have det der i. Det var jo meningen, man lige kunne dubbe. Men nej, jeg har jo valgt at blande det hele fuldstændig. Ja, hele det hele. Ja. Men så fik vi det bare stærkt, ikke? Nej. Jeg ser en, der elsker spicy. I skal bare tage de her nudler. Men ja, nej. Nej. Cut. Ej, det er... Ej. Vi er også bare cut, hvis du vil sige, at det der, det er blandt sig selv sammen. Ja, nej. Det gjorde det. Men det er lige meget. Jeg synes nudlernes konsistens, de er meget mærkelige. Der er egentlig mere til nogle andre, til de bare ganske almindelige yum-yum nudler, tror jeg. Og jeg lige prøve at vise den. Ej, min tunge er meget. Gør det så ikke det? Det gør min også. Det gør min ikke. Det er fordi, jeg er vant til spiceness. Og jeg har spist din chili og været en stærk. Siger du, at sidde og spise noget, der ikke er chili på? Med mor? Ja. Jeg har også smagt det der. Og det her med det der chili på. Det er derfor, det er rødt i dig. Ja. Nej, tak, siger jeg. Jeg vil gerne prøve at smage den der One Chip Challenge. Jeg vil gerne prøve at smage den. Yes. Men jeg vil gerne sige noget. Det bliver uden mig. Jeg vil gerne sige noget. Ja, hvad så? Min storsøn har spist verdens stærkeste nudler. To af dem. Den sorte og den røde. Ja, cool, ikke? Ja. Og hun har spist spicy og chili, og jeg ved ikke hvad. Hvis har jeg spist for meget? Man kan faktisk se videoen, hvor til jeg spiser de stærkeste nudler inde på hendes kanal. Kig min tunge, på grund af, at jeg spiste det der. Nej, det er ikke min tunge. Husk at like og subscribe. Vi er færdig med videoen nu, jeg skal lige vise den noget. Jeg skal lige lave en blanding af begge to, jeg skal så. Jeg tror, det vil smage godt nok. Tror jeg ikke også det? Nej, det er ikke noget helt. Lidt der. Så bliver det jo ikke så stærkt, jo. Mm-hmm. Skal du også prøve? Du er også lidt tæt. Hvorfor ser du, der er en stor menneske, der bare gør det her? Der er en her, der gerne vil have sin egen YouTube-kanal. Please gå ned og like og subscribe! Hashtag Batman! Ej, kan vi ikke lave en kanal til ham egentlig? Nej. Hvorfor? Lav en Facebook-profil til ham.